Hvad hedder du på Snap? Lukas? Jeg hedder... Er det med C eller K? Jeg hedder Lukas med K, altså Lukas Rytter. Ja, du popper op som den første. Ja, der er med 2026 hat eller sådan noget. Ja. Hvis jeg ikke finde billeder af ham. Men du skal ikke gemme det. Nej, chill, man. Jeg skal se, om jeg kan finde det. Så højt. Holy shit, der er en, der sælger sin AVP for sådan fucking 1000 euro. Fuck, han er grim! No hate til ham, of course. Ej, bro, han er fucking nuttet. Du er en god dreng, Lukas. God. Bro. Hvorfor æder han mig, bro? Altså, er han mærkelig eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg tror bare gerne, han vil prøve at blive lidt mere populær. But I don't know. Jeg synes gerne, jeg vil ringe til mig, bro. Jeg gør ham mindre populær. Altså, har du set ham, bro? Han gør mig mindre populær, bro. Han gør min nye fremtid udlagt. Okay, Han er en fucking baby, bro. Altså, han begynder at... Det føles som, han stalker mig, bro. Nej, bro, altså... Hvor bor du henne? Jeg tror, jeg er Why? Philip bor for eksempel. Kan du bare Philip bor for eksempel? Skriver det, bro? Altså, er han dum i hovedet, eller hvad? Hvad skriver han? Jeg skriver til ham, og han adder mig, og så adder han tilbage, og så skriver han hey. Jeg skriver, hvad ved du? Og så skriver han ikke noget. Og så skriver han, hvor bor du? Og så skriver jeg, why? Og så du går på privatskolen i Frederikshavn, hvor du bor i Frederikshavn. What the fuck? Ja, han er fucking klam jo. Nej, men bro, jeg ved det ikke. Han er sød, bro, men det er ikke så... Altså, det er bare lidt... Jeg tror bare, han adder folk på netværket noget. Jeg ved det ikke. Han er nuttet, bro. Han er i hvert fald ikke flot, det kan jeg jo love dig. Han er nuttet, bro. Han er nuttet. Holy cap, bro. Det er han. Det er så eager. Ja, han forsøger. Jeg tror sådan. Og bro, hvad er din opinion til det? Til hvad? Jeg hørte ikke en skid af det. Jamen, bro, Valle, du er lidt død. Jeg sad bare og kiggede på TikTok. Hvad var det, I talte om? Mohammed. Det var fordi sådan Villas addede Mikas på en meget mærkelig måde. Og sådan, Altså sådan er Villas smart, bro. Han er fucking nuttet, altså. Jamen det er det jeg siger, det synes Mikas ikke. Nej, du kender, når du er sammen med ham, han er fucking chill. Altså, du kan bare sige... Jamen det er det. Altså, ja, jeg skal ikke sige det med ham, fordi altså... Han er den type, der bare kan sidde der med mig i Silleboen og bare gøre fucking intet. Altså, han er fucking... Ja, præcis. Altså, sådan der vinder elsker jeg, bro. Ja, præcis. Holy voice crack. Ja, så det er helt noget lyd der, mand. Holy voice. Ja, bro. Når jeg skriver Desert Eagle ind på fucking Steam, bro, der kommer ikke en skid frem. Kan man ikke købe skins, eller hvad? Hvad? Præcis, bro. Er du også på det nu, Lukas? Præcis, bro. Når jeg er inde på Marketplace. Ja, bro. Okay, hvad er det chill? Så skal vi heller ikke drake den, eller? Jeg har handsker, og jeg har kniv. Har du handsker og kniv? Ja. Du har ikke jeg har default T-gloves og knife. Nej, det var fandme godt set, hold da op. Jeg har bandet i 29 minutter, gutter. Hvor, altså, okay. Jeg blev bandet i 2 timer, fordi jeg lige ved game, og jeg skulle spise, og jeg havde gæster. Nej, bro, jeg skal købe en agent, bro. Hvem er det, der joinede? Hvad så, Philip? Det er Sky. Hvad så, Philip?
Agent. Er du træt? Nej, jeg ved jo. Hvad laver du, hvis du har feber her? Du sov. Nej, fordi min far lige blev færdig med at bygge min computer. Nå, Han blev færdig du med, har du... er din far blevet færdig med hvad? Og bygge min computer. Han har brugt hele dagen på det. Bygge din computer. Tog det hele dagen for ham. Har din far faktisk bygget en computer, bro? Right now. Ja, han har brugt det meste af dagen. Har han bygget computeren, eller har han samlet den? Sammen Han- med... Ja, Ja, det er så ikke han har bare slået sådan en del. det. Det hedder bygge. Ja, men Lukas... Hvordan tager det hele dagen at samle en computer? Ja, det ved jeg godt. Nej. Fordi min far har ikke det samtidig. Og selv at dele i, det er nemt at... Ja, Philip, jeg ved godt, du siger, men det er ikke det. Jamen, det er ikke det. Bro, jeg kan ikke høre, hvad fuck I siger, mand, altså. Og vent, jeg skal lige så Philip. Jeg har tænkt at sige det, eller hvad? Nej, så der havde nye del i, eller sådan, var det helt, altså alle tingene er nye. Ja, næsten alting er lige. Men så er der også Nå, nogle penge, okay. der er gamle. Og selve sådan, du ved, det der rundt om, du ved, det der shield. Ja, det er også nyt. Okay, så er det basically bare fint. Byggede han. Han har også selv grafikkort, eller hvad? I'm joking. Mikas triple T. Jamen, selvfølgelig. Bro, min tænder er ikke engang så hvide der. Ja. Min tænder er ikke engang så hvide der. Philip fisse. Philip får ikke fisse. Shit. Nå, jeg glemte helt, du fik det. Det glemte Du jeg skal sgu være ikke. med. Jeg spiller ikke. Ja. Du får kun pik. Nå, kom. Vil du med til? Bro, Så, Jeg overvejer lige at lukke Lukas, jeg har fået Demon Mask. Demon. det er beast one. No, not this game, bro. Bro, det er ikke engang så dårligt. Jeg venter bare på, at der kommer sådan en Christmas event. Det er der jo kommet. Der er der beast one. Er der? Ja. Damn. Nå, Eller jeg ved ikke, jeg føler bare, det er lidt, altså, det er lidt for meget grind, føler jeg. Også fordi, hvis du skal have det der Mythic Egg, så er det fucking svært. Jamen, jeg må ikke købe. Bro, alle mine Mythics ikke er næsten ikke brugt nogen Mythic Eggs, bro. Yeah. Nå, Philip Har vil du være været med. jealous, bro? Ja, jeg er på vej ind. Bro, man skal ærligt bare blive været jealous, Lukas. Jamen, det er fordi, jeg må ikke lade mit computer så ting, når jeg er ude. Så, og jeg er kun sådan få minutter, jeg kan spille. Du behøver heller Holy ikke. skin changer, Valentino. Jeg macroer jo heller ikke mere. Det er ikke lang tid. Nå, gør du ikke? Man behøver ikke macro mere. Hvad fucker du så for Demon Mask? Der er klar. Hvis du placerer dine planters, ikke? Og hvis du placerer de rigtige steder, og så collecter du nektar for dem. Hvor meget koster de der handsker i sådan... Og så kan du craft sådan en vial, og så købe dem. Man skal også bruge 500 stingers og 100 glue og 100 Ja, okay. Altså, du burde lukke Michael, i kom forhold på, på det. kom på. Du burde lukke i forhold. En vej, Jeg spiller lige lidt CS. Ja. Hvordan har din far brugt hele dagen på at bygge PC'en? Ja, Men okay. han er også selv syg, så han har også holdt pauser. Ja, okay, what the fuck, damn. Okay. Bro, er du sikker, var det kun en dag, bro? Det ville tage, sådan, jeg tror, hvis det var mig, ville det tage 3 dage, maybe. Fair nok. 3 dage. Ja, no shit, Mias, det er jo så let.